Hej og velkommen til endnu en video her på Flugis Verden. Det er mig, der er Flugi. Den her gang der skal vi kigge på et spil, som jeg har købt i Early Access. Jeg ved det, men det er også et spil, som jeg spiller en del af. Det er samme firma, som har lavet det, et spil, det her Stair Dismount, som jeg spiller på min iPhone. Fordi der er også temmelig mange gratis baner i, og den kan man også sidde og fornøje sig med. Og så jeg også her den anden dag, da jeg startede spillet op, at der også snart kommer et det her Turbo Dismount. Og da jeg så den, så kom på Steam, så tænkte jeg, okay, jeg kan godt betale de 6 euro, da det nogle gange koster, for okay, det er Early Access, og det er jo ikke et spil, der kræver vildt meget, men det kan være vildt underholdende. Så at, det skal vi så lige prøve at stifte bekendtskab med her. Og der er faktisk allerede nu nogle forskellige ting. Og der er for eksempel, tror vi tager Freeway her. Og det er altså, selve spillene, de er jo ikke nogen grafiske perler, men det er sådan en crash dummy, man så skal have ned og skal til at smadre noget trafik, plus de også selv skal smadre sig. Og styringen er rimelig simpel, man skal bare holde den inde, og så puff, og så kører den. Og lad os se, hvor meget havoc vi kan sprede. Og snak lige om at have en bad hair day. That got a hurt. det er jo sådan set, går ud på det her spil også, og som man kan se, så desværre så kan jeg ikke se hele leaderboardet, desværre. Men jeg må sige, at som regel så plejer jeg at ligge ned på omkring 400 eller 500, men altså, jeg synes det ellers ligger rimelig godt, når man tænker på, at det er verdensplan, ikke? Men og der kan vi jo så også gå ind og sætte nogle forskellige ting på her, for eksempel, ikke? Så kan vi tage en lille hop her engang. Kunne det godt være, at vi skulle prøve at gøre det? Ja, lad os da lige sætte en lille hop på der. Sådan der. Rigtig. Og så kan vi også vælge køretøjer. Motorcyklerne er jo faktisk også temmelig sjov at lege med os. Nu skal jeg lige gøre det ordentligt her engang. Ja. Yes. Han har det bestemt ikke særlig godt. Jeg vil også bare ønske, at Stair Dismount, den også kommer på Steam, fordi det vil bare være så kanon fedt, fordi det er altså også et spil, der faktisk er utrolig sjov. Sådan der. Så lad os prøve at se, hvor meget... det er jo ikke særlig godt, det der. Nå, men vi prøver lige at tage en anden en her. Hvad skal vi så? Vi tager Chicken. Alle kender jo den leje, det er nok de færreste, der selv har prøvet det. Med mindre man spiller GTA, så er det jo rigtig sjovt. Det er så kommer biler ud der nedefra. Og så er det sikkert nok, at man skal sørge for at ramme dem. Sådan der, så lad os prøve at se, hvor meget... det var ikke så meget der. Nej, det var dog uheldigt. Det var da rigtig uheldigt, det der. Nå, men så lad os lige prøve. Sådan der. Og mange gange handler det også om, at man skal have prøvet flere gange. Please, kom nu. Nå, der kom åbenbart ikke nogen bil der. Altså, jeg vil sige, mange gange, der skal man have prøvet temmelig mange gange. Og så kommer der selvfølgelig ikke flere biler. Jo, det gør det selvfølgelig ikke. Kan du lige køre væk der? Sådan der. Så nu må der komme en. Yes! Ej, det var da uheldigt. Snak lige om at have en bad hair day. Så er han bare lige splittet totalt af. Og en ny highscore. Yeah! Prøv at se. Okay, så lægger jeg nummer 134. Lad os da lige prøve at se, om vi ikke lige kunne komme bare en smule højere op her. Skal vi lige have sat ham lidt anderledes. Okay, han er godt nok lidt af en modig mand. Sådan der, yes! Det er rigtig sødt for ham. Nå, men skal vi så prøve med en anden køretøj her engang? Vi prøver sgu bare lige med en bil her engang. Og han skal jo selvfølgelig stå sådan der. Så skal den bus lige væk. Sådan der.
Kom nu. Yes, chicken. Puff. Det er rigtig, rigtig, rigtig synd for ham. Men vi prøver lige hurtigt at vælge en anden en. Let's keep going. Den kan jeg ikke helt huske. Nå jo. Den er også lidt tricky. Den vil jeg bare ønske, at den havde været sådan, som man stod heroppe, at han så skulle bare skulle dræt ned. Men jeg synes, ja, lad os bare for sjov skyld se, hvad der sker her. Åh, ja, du har det vist ikke særlig godt. Sådan der. Nu forsvandt lyden lige pludselig. Men det gør så ikke noget. Ja, min, hvis du gør fuglene, så er det i hvert fald copyright på lige lyge. Du har det simpelthen ikke særlig godt. Der er kun en mand, der har det bedre end dig. Det er den der crash test-dummy, det de har i Mythbusters. Se, nu kom lyen tilbage. Nu ser jeg, se, vi skal lige sætte ham i en anden positur her engang. Sådan der, du får lige fuld smæk. Juhu! Hvor satan, det må bare have gjort hage og nas, det der. Så ligger han næsten i første stilling. Gav vide, om han græder. lad os så se, for på rangstigen, jeg så står. Og jeg ved så godt, at man også kører samme regel, som der også er i den der statismarm, hvor man har 60 sekunder til at fuldføre banen. Nå, der kom der lige et ben der. Du har det bestemt ikke særlig godt, dig. Og han bevæger sig der endnu. Åh, det var da ikke så forfærdeligt dårligt igen. Men jeg smider i hvert fald lige et link nede i nede beskrivelsen til det. Og man kan jo sige, at de der omkring cirka 45 kroner spil koster, der kan man altså godt være rimelig godt underholdt. Og jeg tror heller ikke, at det er et spil, der tager særlig lang tid, før det sådan set rent faktisk er færdigudviklet igen. Men det er jo alligevel et spil, der alligevel hele tiden kan udvikles på os og det. Og jeg synes i hvert fald, altså, bortset fra, at jeg ikke altid synes, at min highscore kommer på highscore-listen og det, så er det jo alligevel rimelig underholdende alligevel. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med. Og som sagt, så har jeg linket til spil nede i beskrivelsen, og det er så en early access, altså en tidlig adgang, så spillet er jo ikke færdigudviklet endnu. Men nu købte jeg det også kun lige fordi, at jeg sådan lige kendte selve serien som sådan, fra den som jeg har på min iPhone, det her Stardust Mount, som også er et meget, meget sjovt underholdende spil. Så kan du have en fortsat god dag? Hej!